Hej Løve, hvor er det dejligt at se dig, og rigtig god juli. Vi skal til det igen, og inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning. Og hvis du ønsker at få en læsning kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige skrive til mig på din klaverjant Vicky Sterot. Om det er på YouTube-kanalen, eller om du gør det på Facebook, det har ikke den store betydning. Jeg skal nok svare uanset hvad. Den her læsning, den gælder til løven, solen, måne og ascendant. Hvad var det nu lige mere, jeg skulle sige? Jeg skulle sige, at under tjenester, der kan du finde mine priser og en lille beskrivelse af, hvad det er, jeg tilbyder. Og jeg er rimelig fleksibel, og jeg laver også noget, der matcher dig og dine veninder eller kammerater. Og kommer også gerne hjem til dig privat, hvis I har lyst til at lave en lille hyggeaften. Men nok om det. Ring til mig eller skriv til mig, så finder vi ud af det, hvis det er relevant. Det første kort, jeg har trukket til dig, kære og løve, det er The Hangman. Så det handler om, at du skal se tingene i et andet perspektiv. Du er ligesom låst her i juli måned. Der sker ikke den helt store fremgang, fordi du er rigtig meget oppe i dit hoved. Du er ved at finde ud af, hvad er det for en situation, du er havnet i. Og du er ligesom ved at temperere livets aspekter. Vi kommer ind på det senere i oplægget. Men der er ligesom nogle ting, der skal ind og fordøjes. Og når der er ting, der ligger i vores fordøjelseskanal, så kan vi altså ikke løbe en maraton. Så er vi altså nødt til at tage et hvil, som han gør i det her tilfælde. Så mærk efter, hvad er det, der sker i dit liv? Har du været igennem en svær periode, så kan det være, at du føler dig lidt lamslået på nuværende tidspunkt, og ved ikke rigtigt, hvordan du skal komme videre. Det kan også være, at det er de samme mønstre, der bliver ved at vise sig i dit liv. Hvis du er holdt op med at ryge, for eksempel, at du bliver ved at tænke på de der cigaretter, og hvordan får du ligesom stoppet hele det her tankemylder, så du ikke falder i, så den tid, du har brugt på at være røgfri, ikke er waste of time. Altså, det var nu det bare et eksempel på, hvad den hængte mand, han kommer og fortæller. Men han kommer altså ikke med den store fremgang. Tingene står altså stille på nuværende tidspunkt, fordi du skal finde ud af, hvordan dit puslespil skal være, og hvad der foregår heroppe. Det næste kort, du har fået, det er bærernes dronning. Og bærernes dronning, hun kommer med mange følelser, og hun overleverer hendes bære. Og bære, det handler om at kunne bære og bære noget, eller kunne rumme noget, containe noget, kunne indeholde noget. Så du er klar til at give dit hjerte, du er klar til at tage imod, men du er også klar til at forære. Det kan være dit venskab, det kan være din omsorg, det kan være din kærlighed, næste kærlighed. Der er mange versioner af det, men du er i hvert fald klar på nuværende tidspunkt. Du befinder dig i en udviklingsproces, men du vil også føle, at det her juli måned er lidt ligesom at træde vandet, fordi du har lyst til, at det skal gå stærkt. Du har lyst til, at der skal være fuld fart over feltet, men det bliver altså ikke i juli måned. Der ser altså først, vi skal hen omkring august-september, før det begynder at rulle for dig. Men det bliver en god måned. Tro mig, det bliver en rigtig god måned, fordi der er sejre på tapetet. Det næste kort, du har fået,
Det er fire bæger. Og fire bæger handler om, at nye muligheder dukker op i din horisont. Vi har et bæger, der bliver rækt ud her fra universet af, men du ser det simpelthen ikke, fordi du er dybt fokuseret på, hvad der foregår hernede. Og de bæger, der står hernede, de er nede omkring vandet. Så der er rigtig mange følelser i forbindelse med den her fordøjelse, du er i gang med. Der er rigtig mange tanker om, tør jeg at give, tør jeg at tage imod? Er jeg klar til, og kan jeg rumme det, som der bliver tilbudt mig, eller som jeg tilbyder? Det er det, som der ligesom er for øje på nuværende tidspunkt. Vi har kvinden, som bærer den hvide kjole, og hvid handler om uskyld. Så det er noget, der er nyt. Det er noget, der er spændende, men noget, der både er nyt og spændende, kan også være angstprovokerende. Og du har altså mange tanker om hele den her sag, fordi vi har de mørke skyer øverst på kortet, og det er i min terminologi de her tanker, som nogle gange kan tage overhånd, og særligt hvis det ikke er de positive slags, fordi det er de mørke tanker. Dog befinder du dig altså i midten af den her lilje, som springer ud, så du gennemgår altså den her kæmpe udvikling. Vi har altså også ved dronningen her, blomsten hernede, som virkelig også skinner op. Så du gennemgår altså en kæmpe udvikling med dig selv og den person, som du er, og du rykker dig. Men du kan nok ikke helt selv se det. Det kommer altså først i august eller september måned, som sagt. Det næste kort, du har fået, det er ni bæger. Og ni bæger handler om at have mange muligheder. Og finde ud af, hvad er det, jeg gerne vil. Hvad er det? Hvad vil jeg gerne vælge af alle de her muligheder? Vi har igen liljen, som kvinden sidder i, og på det her billede, der har hun en lyserød kjole på, og hun sidder sådan, ej, der var også, hvad er der nede i den i det bæger, hun kigger? Jeg tror, det er kiwi. Frugt, der er i det bære, men hun sidder sådan, nej, hvad er der dernede? Og hun er sådan meget nysgerrig, og nej, hvor spændende, og hvad er der der? Og vi har følelserne hernede igen, altså vandet, der er for enden af hendes fødder. Og så er det nærmest det, som der for jer ser, eller for dig, ser ud som om, at det er solstråler. Det er faktisk, og det har jeg ikke, det har jeg faktisk ikke set før, men det ligner, at det er et vandfald, lyset fra et, eller vandet fra et vandfald, der ligesom glider ned i baggrunden. Så der er altså glædelige, positive følelser på vej ind i dit liv. Og det er altså med til at udvikle dig rent menneskeligt, fordi vi har den her hvide lilje, og hvid, det er jo symbol på noget, der er rent, og noget, der er ægte. Så måske, måske du får øjnene op for, hvilket fantastisk menneske du er, og begynder at anerkende dig selv og give dig selv noget mere kærlighed. Måske du har mødt prinsen eller prinsessen i dit liv. Måske at alt det her følelseshalløj handler om en situation på dit arbejde eller i forhold til din venner eller familie. Men der er altså mange følelser på spil, og der er altså nogle beslutninger, der skal træffes, fordi der er en masse muligheder der er en masse muligheder, der åbner sig for dig, og det er bare et spørgsmål om, at du tager en beslutning om, hvad er det, du gerne vil, og det er jo det, du lige skal finde ud af, fordi du er ikke helt spids på, hvad er det egentlig, du gerne vil. Og det er derfor, du hænger i den her
situation, og det her, og det er også derfor, at det ikke går så stærkt. Så for nogle vedkommende, der var den her periode i længere tid end i juli måned, for andre har de lige været igennem den her periode. Det vil være forskelligt, fordi det er forskelligt, hvornår I er født derude. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er Temperance. Og Temperance handler om at temperere livet, om at finde en balance og være grounded og have styr på, hvad sker der kognitivt, hvordan er mine tanker i forhold til mine følelser, og have den her harmoni inde i sig selv. Hun står med en fod i vandet og en fod på jorden, så hun formår virkelig at connecte. Og så har vi altså det guldbæret og sølvbæret, hvor hun ligesom temperere, så det ikke bliver, der er ikke for meget, og der er ikke for lidt. Så lidt ligesom yin og yang. Så måske du har fundet din allierede. Måske at du bare for en gang skyld i lang tid har fundet den her harmoni og tror på dig selv. Vi har alt stjernestøvet her, og stjernestøv for mig handler altså også om, at universet er med os og giver os det der lille spark, som vi nogle gange har brug for, så vi ikke bliver hængende i den her situation. Fordi det er lidt ligesom om, at nu har du fundet ud af, nå ja, men altså, det kan godt være, at der ikke sker den store udvikling ved, at jeg hænger her. Men der sker heller ikke noget fare. Du glemmer bare at tænke på, at det er bare et spørgsmål om tid, inden den der slange, som holder dig oppe, at den bliver træt. Og hvor længe gider den at hænge med dig? Og så kan du slå dig på vej ned, eller du kan vælge selv at finde en måde, hvordan du kommer ned, uden at du kommer til skade. Men du finder en løsning, fordi ellers vil Temperance ikke komme ind i dit liv. Og det handler om at få balance på den her vægtskål. Hvad det andet er, du har kæmpet med den seneste tid, så kommer du altså i mål, fordi fem svær handler om en sejr. Det handler om en konflikt, som har varet ved over en længere periode. Den her mand, han har været i battle, han har været i kamp, han har været udsendt på marken til krig og ødelæggelse, skulle jeg til at sige. Og nu vender han hjem, fordi han har altså vundet den her konflikt. Så du er altså stærk rent kommunikativ, du er stærk til at formulere dig rent verbalt. Og Gud Gud være noget for den, som svinger sin spydigheder over for dig, fordi du vil til hver en tid kunne lange tilbage på en konstruktiv måde. Altså, du er særlig stærk her i juli måned. Der er altså et valg, du skal træffe, og du kommer altså til at være i harmoni og i balance med dig selv. Så har du fået abundance, som handler om overflodet. Så der er overflodet af kærlighed i dit liv, og i virkeligheden får jeg den her fornemmelse af, at du finder ud af, hvor fantastisk et menneske du selv er. Husk, der er altså en særlig... Der er mange... jeg skal lige have fat i kortet. Der er mange muligheder for dig, men der er særlig én mulighed, som er vigtig for dig, som du ikke rigtig har øje for. Så vær lige opmærksom på alle detaljerne, vær lige opmærksom på alle de mennesker, som befinder sig ude omkring dig, fordi der vil altså være et skjult tilbud. Det er ikke skjult, men du vil måske ikke lige forstå det til at starte med, det her tilbud. Så det vil være forskelligt for jer alle sammen, om det her tilbud handler om kærlighed, om arbejde, om venskab, om økonomi, you name it. Friendship. Husk at benytte dig af dine venskaber. Husk at stol lidt mere på dine venskaber. Du har nogle gode mennesker omkring dig, og de vil gerne hjælpe dig igennem den her periode. De vil rigtig gerne hjælpe dig ud af den her tænkefase. Så måske du bare har brug for en skulder i ny og en af.
til at vende situationen på hovedet. Det næste kort, du har fået, det er Reflections. Og Reflections handler om at overveje og gennemtænke, hvad det er for en situation, man befinder sig i. Så du bruger altså meget tid på at tænke over, hvor er du henne nu, og hvor vil du gerne hen. Og der er mange store tanker, og du er også nødt til at sætte tingene lidt i perspektiv i forhold til, hvor vil du gerne hen. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal til dig, hvordan juli måned, hvor du kan hente din energi henne, og du har fået en topas. Det handler om tilgivelse, heler. Måske i virkeligheden, du skal tilgive dig selv. Det er tid til at give slip på undertrykt vrede, da det står i vejen for din sundhed og lykke. Matcher ret godt med, at du også skal, at du kommer til at temperere meget mere. Du kommer til at være meget mere i harmoni og i balance med dig selv. Men det har også været en svær periode. Og pas på ikke at være alt for spydig. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned, kære døve. Jeg håber, du får en fantastisk jul i måned. Send mig endelig en besked, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi i august måned. Ha' det godt. Hej!